Hvad er det for noget? Hvor meget tror du, der skal til? Ja. Tror du? Lige få lidt stop, så kommer der masser af luft til det. Kom nu lige der. Det er ikke mig. Det filmer jeg. Jeg ved sgu ikke, det er jo en stopryster. Der var lige en nipple. Og det ryger ned i spanden, gør det ikke? Jo. Godt nok, det er godt nok, det er godt nok. Det er fint nok. Det er ligegyldigt, det er lige meget. Fuck. Den fylder hele. Ja. Er der åbent vinduet i en anden? Ja, det gør det. Dammit. Yes. Fuck, det var vildt. They run, everybody run, run, and we're all just having fun. Sleigh ride, boat ride, piggyback ride, I'm gonna show them all how I can ride. Nej, hvor er det sindssygt. Count to 4, I'm